Nej. Så er vi her igen. Nej, vi er ej. Jo, vi er så. Nå, så er vi det. Ja, nu er vi det. Hej YouTube! Hej. Lalala. Det var en dårlig start, vi fik. Nå, er vi bedre. Ja. Jeg lukker lige min dør og sætter uret. Oh my god. Så uret sætter jeg lige. Og det sætter vi. Så er det sættet. Og så er jeg klar. Altså, så lige når du kommer, så står jeg bare og prøver at nakke et Startlag. No. Startlag. Bum. Hey, har du, jeg skal prøve at finde et bedre sværd, jeg kan bruge. Ja. Narcissist. Narcissist. Hey, har du et godt sværd? Der kom der. Ja. Jeg stunnede ham. Vi fik ham. Jeg fik ham. Det er godt også. Hey, har du et våben? Jeg ser lige. Godt. Jeg har det her våben. Okay. Hey. I er for tæt på. Alt for tæt på. Tag det nu. Ja. Yeah. Oh, what the hell? So sick. Mark. Det kan ikke være rigtigt. Mark, du mener ikke det der. Mark, jeg sidder fast her. Nej. Mark, hvorfor hjælper du mig ikke? Hvad? Du hjælper mig ikke. Vent lige, jeg skal lige forbi alle de her monstre. Altså, har du ikke lagt mærke til, at jeg lige var død? Hvor døde du? Jeg blev fanget i en klump. Seriøst, hvorfor ventede du ikke på, at jeg kom? Fordi at jeg blev opsat på krigen, og ikke på dig. Altså, jeg var lige ved og jeg er nybegynder til nogen, der skal skyde langt væk fra, så... Jeg tror, jeg lærer det. Og jeg bliver 10 gange så god. Ikke. Nu har jeg et sværd. Jeg er bange. Det var nice, ja. Nu har jeg endda et sværd. Okay, dem der mener I har jeg vist ikke set før. Nej! Du skal heller ikke røre dem. Nej, jeg hader når de gør det der, hvor man flygter. Så... Jeg har fundet en taktik til mig. Min taktik er bare løb, det er overlever. Okay, jeg har bare så meget pres på mig. Okay, jeg fandt ud af i sidste episode, at jeg ikke skulle bruge bue, og jeg havde brug for noget intellekt. Nej, det finder jeg så ikke ud af, men... Endelig noget der bedre. Sådan, nu får jeg liv. Prøv at se, jeg har et sværd. Så kan jeg bedre lige med det. Du har noget sværd. Jeg vil hellere have mit deltånd. Men rigtig faktisk så skulle jeg helst... nu vi skal have 2 sabler. Jeg glæder mig til... Nej, jeg kan ikke have 2 sværd. Jeg glæder mig helt klart til at... Kan du ikke have en sabel? Hvad mener du? Fordi jeg har også... Prøv lige at give mig din sabel. Nej, Mark, jeg gider Jeg vil bare lige hurtigt lave noget. Nej, Mark. Vi kommer videre, og vi spiller vores tid på det her. Nej, det er kedeligt. Ja, hvor er jeg kedelig. Og jeg ved tilfældigvis, hvor vejen er.
Nej. Nej, jeg løber direkte ind i væggen. Selvfølgelig skulle du også gøre det. Ja. Fuck, det er dig. Ja. Ja. Ja, jeg har fundet en rigtig vej. Og jeg er ved at løbe for mit liv. Hvorfor du det? Det er for liv, Pastor. Kom, ja, det kan. Hvad da? Så er han død. Det går alt for nemt, det her. Vi vil have noget udfordring, og vi vil have det nu. Hey, jeg har en gave til dig. Stav, som jeg ikke kan bruge. Eller jo, jeg skal bruge den, men jeg kan ikke, fordi den er dårligere end mig. La la la, jeg står og skyder på folk. Jeg står og skyder på folk. Nu står jeg også og skyder på bossen, og det er ikke et fjals. Bossen er ikke et fjals. Okay, sådan en der kan jeg ikke engang bruge. Og sko også selv. Jeg giver dig en magisk ting. Ja, det er den anden ting, jeg får. Hvor fanden giver du den bare til mig? Fordi jeg ikke engang kan bruge den. Ja, hvad så? Du kan sælge den. Jeg kan ikke engang tage mere. Hey, hvor er jeg god. Fordi at jeg har en masse level her. Og en masse gold der. Og du får den her også vel. Det var spændende. Den vil jeg ikke have. Her, du kan få noget af det her. Og nu prøver vi altid til at smide ting ud. Det er hyggeligt da. Og jeg bruger resten af tiden til at sætte tingene på plads. Hvad har du styr derinde? Jeg styr på mine ting. Ja, okay, vi må komme videre. Jeg skal bruge et bedre sværd. Ja, og jeg skal bruge et sted at leve. Bum! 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 Mark, det kunne være rart, hvis du gad at hjælpe mig. Okay, jeg hjælper. Na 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 na. Okay, jeg gik der heller ikke. Nå, men nu venter jeg på dig. Kom nu, Mark. Langsomt. Man får godt nok godt XP her. Gør man det? Det vidste jeg jo slet ikke. Jeg vil være level over død. I der. Fuck, men hvor er de grimme. Det var nemt. Jeg tænker mere. Nicky. Nu drikker jeg det. Wait for me! Nu kommer mesteren og hjælper. Jeg kunne have klaret det alene. Men tak fordi du kalder mig for en mester. Jeg siger jeg. Du løj for mig. For sidste gang! Jeg ved ikke engang, hvor vi skal hen. Vi skal ikke engang tilbage. La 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 la. Okay, vi skal bare være 3 til at nakke. Skadekongen. Skal vi ikke? Men det er ikke nu, hvor vi skal. Ja, men det er faktisk ret tæt på ham. Det kommer, vi alle 3 bare kommer og nakker ham. Jeg kender det her sted ud og ind. Eller nej, jeg ved ikke, hvor vi skal hen, men jeg kender det her sted. Fordi at jeg er jo lige startet på et nyt sted.
Hey, Mark. Hvad? Ved du hvad? Mig og Løbæk og Simon. Vi startede forfra på en anden sværhedsgrad, ikke? Ja. Og vi er allerede nået længere end dig. Pinligt for dig. Oh no. Måske skulle jeg løbe. Level! Jeg skulle lige. Running. Og jeg er snart i level. Og det her nu ikke. er jeg i level. Nå. Når jeg er klar den her boss, så siger jeg level. You are mine. Nej, jeg er stadig ikke level. No. Hey, fandt du noget godt til mig? Men det er inde i det hele. Der var nogen, der skudte. Ja, det er mig. De skyder efter. Jeg er irriteret. Hey, du ramte mig ikke. Level 8. Det tog da også sin tid. Nej. Her er den rigtig gode en. Det er den. Så er kun alle de ting, jeg har på mig, det er kun magiske ting nu. Og jeg kan gøre mig helt vildt sejt. Bum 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 bum. Nu skulle det derned. Okay, han er ret mærkelig. Oh no. Han er min! Han er min! Det sagde de jo, hun også i går. Problemet er bare, der ikke var... dø! Min! Jeg var nagt manden. Jeg kan ikke tage skade i så langt der tid. Woo! Ja, vi fik ham samtidig. Hey, ved du hvad? Jeg fandt ud af etteren. Den gør så, jeg ikke kan tage skade, når jeg bliver ham der den syge seje mand. Hvad? Nu kan jeg ikke tage skade. Kan du ikke? Nej. Fuck, hvor nice. Jeg er nice. Har du først prøvet det nu? Nå, jeg fandt ud af, at der var nogle dårlige bukser, som ikke gav mig noget. Så derfor bliver jeg nødt til at skifte. Jeg tog højt. Ja, ok. Er han med os nu? Nej. Nu fik vi ham til at gå. Ej, han kunne da være med. Der er jackpoint her. Ikke at vi skal noget hernede. Jeg kan bare godt lide at være hernede. Sådan. Men hvor er den her god til mig? Og det er nemt. Okay. Jeg har en ting til dig. Okay. Du skal være manden med lægen. Skal det? Nej tak. Oh my god. Jeg skal have en god ting. Ja, en god ting. Eller jeg ved ikke om den er. Jeg får ting. Handsker. Det fik jeg egentlig lige. Du kan få en til sabel. Hvorfor har jeg egentlig så mange sabler? Prøv at se, hvor gode mine sabler er også svært. Ja. Tillykke. Den er god. Hvad er god? Og nu har jeg... Indtil videre har jeg 6% mere i at finde magiske armor. Og jeg har lige fået 6 vitality mere. Du har 300. Altså, prøv lige at se de der. Hey fedt, jeg har overhalet dig i liv. Nå, der gik tiden. Jeg tror, det var det for den her episode. Skal vi sige det? Vent lige, jeg tror, der er en sej vej. Nej, ikke lige nu. Vi har haft den snak. Okay, i næste episode snakker vi lige meget hvad skeletkongen. Det vil jeg bare lige meget hvad. Men hvis vi ikke når.
Det er i næste episode. Det skal vi. Jamen hvis vi ikke når det. Okay, så hvis vi ikke når det, hvad gør du så? Græder. Okay. Men vi må hurtigt slutte af nu. Så jeg tror, det var det for denne episode. Hej hej YouTube.